Det er afpresning. Hun vil gerne have at tage billeder. Det er jo kraftigt ret utroligt. Nej, det undskyld, jeg mente det ikke sideretning. Jeg har ikke nøgle. Nej. Fint. Nej, okay. Ja, så vil jeg også have lyst til det. Så når de får fremover sidst. Det var Line Høgh Pedersen Felicia, som bliver nummer 1. Nummer 2, det er Trine Kvistgaard Sørensen Kiwi. Nummer 3, Anne Hornum Unica. Nummer 4, Ida Marie Riesgaard, Magic Girl. Nummer 5, Rikke Schultz Kimi. Nummer 1 og vinder af klassen, Line Høgh Pedersen Felicia, med 0 fejl i omspringen, tiden 34,4. Super sejt. Nummer 3, Anne Hornum Unica, med 0 fejl i omspringen, tiden 38,2. Nummer 4, Ida Marie Riesgaard, Magic Girl, med 0 fejl i omspringen, tiden 38,5. Placeret som nummer 5, Rikke Schultz Kimi, med 0 fejl i omspringen, tiden 40,1. Stort tillykke til jer. Vi vil gerne have en æresrunde, højre volte, kort galop. Ikke noget ræs, så der er nogen, der bliver slået i død.